så, Freja? Hvad hedder du? Freja. Hvor gammel er du? 6 år. 6 år. Hvad så med dig, Thomas? Hvad hedder du? Jeg er Thomas, og jeg er 7 år. 7 år. Hvad laver du, Thomas? Spiller vi? Hvad spiller du? Vil du sende det der en kasse missekatter det? Ja, samme sted. Ja, kom, film. Prøv at se, om du kan filme fjernsynet. Lidt. Oh yeah. Nej, det er bare en hårgård. Okay. Okay.